kommer ind til en skilte med ude på andet tegning. Så man kan se her, der står der bare A, J, Bej på træ. Så det er skilte med, når folk kommer ind på her. Her har vi jo Jack nummer 2. Hej Jack nummer 2. Nu ser det så fint her. Ja, det er fint. Ja. Og så har vi bombard video 19. Så har vi nogle skilte her, man kan få lavet i sådan en skiltebutik, hvor man går ind, og så bestiller man, hvad man skal bruge af prislister, eller skilte, eller alt det arbejde, man har lyst til at få lavet af en skiltemager i Thailand. Hvor man bare ind og bestiller. Det tager typisk en dag, så har man sine reklameskilte, om det er en butik, man har, om det er et eller andet, man vil have lavet klistret på sin bil. Så kan de her skiltemager lave alle de små, sjove skilte. For eksempel, jeg har selv på min bil ude dansk thai flag. Også lavet på sådan en måde her, hvor man har en maskine, der printer, og man har computer og skærm, der hjælper med at få det rigtige grafik lavet her. Og så har man personale, som laver alle arbejdet her, det grafiske. Meget, meget detaljeret arbejde er det, jeg tager her og laver. Og det er meget flot arbejde, vi faktisk laver i Thailand. Og det er en god kvalitet af skilte, vi laver. Så priserne kan man altid begynde at spørge, alt efter størrelse af de forskellige skilte, man skal lave. Det er sådan en lille indblik i, hvordan man kommer ind i en butik og bestiller eventuelt en reklameskilte, eller skilte til sin bil, eller uanset hvad man skal have lavet af reklame, eller flag, eller hvad det er, så kan de her forretninger lave det for en. Jeg håber, at det var en infovideo, som I kan bruge til noget. Ha' en god dag.